Toer i rummet er Marika Erdner og Rikke Kok, 3. U Slagelse Gymnasium. Så når man har med vektor i rummet at gøre, så går man altså fra 2D til 3D. Det vil sige, at man nu har 3 koordinater i stedet for de her 2 koordinater. Og koordinatcellen kommer nu til at hedde x, y og z. Vi får altså den nye koordinat på, som hedder z-koordinaten. Når man skal skrive en vektor op, så hedder det derfor vektor a, a1, a2 og a3. Således. På billedet ses en højre hånd, der viser højrehåndsreglen, hvor akserne er placeret. Ud af tommelfingeren vises x-aksen, ud af pegefingeren vises y-aksen, og op af langmanden vises x-aksen. Så hvis man en dag sidder og er i tvivl om, hvorledes akserne lige skal vende, så tager man bare sin højre hånd frem for at få hjælp. Jeg vil sige, at vi har selvfølgelig vores z-akse her, vores y-akse her og vores x-akse hernede. Vi går derfor 2 ud af x-aksen, og så går vi altså 3 ud af vores y-akse, og så fortsætter vi så 5 op af vores z-akse. På den her måde så kan man så tegne videre og ligesom få den her kasse her. Det vil sige, at vi gør sådan her. Således. Og på den måde har vi altså fået en kasse i vores 3D-koordinatsystem. Vi skal nu til at høre om linjens parameterfremstilling, som ser således ud. Og i 3D så findes der ikke nogen ligning for linjen. I stedet findes der en parameterfremstilling, da der er uendelig mange linjer i planen. Hvis man skal udlede selve parameterfremstillingen, så har man brug for at tegne et tegning for at gøre det nemmere for sig selv. Hvis man her har P0, som er et fast punkt, eller et variabelt punkt, er det og man her har, som er markeret med mørkt, det er en retningsvektor. For at kunne udlede det, skal jeg bruge det her variabelt punkt, der er en retningsvektor og et tal t, som er skrevet herovre. Det vil sige, at for at få den her afstand over til det her punkt t, så er det fra P0 til t, det skal pludselig med et tal t fra retningsvektoren, og så gange fra retningsvektoren, som også bliver y heroppe. Når man så er her, så kan man finde længden ved den her blandt andet. Og hvis vi skal tage afstanden herfra, så kan vi tage tallet 1 og sætte det på til en plads. Og så gange retningsvektoren, så har vi fået afstanden. Hvis vi fx vil op og finde afstanden heroppe, eller på det der, så kan vi bare gange med 1,5, fordi det er en halv gang længere end selve retningsvektoren her op dertil. Jeg vil lige vise et eksempel på at bestemme en parameterfremstilling for en linje, eksempelvis L, som går gennem punkterne A og B. Til at starte med, så skal jeg bruge en retningsvektor. Og retningsvektoren, det vil være det samme som at gå fra A til punktet B. Så det skal gå her. Og når man skal tage fra punkt A til B, så tager man minus og B med A. Så den kan man sætte minus 4, minus 7, og 6, minus 3, og minus 2, minus 5. Og det bliver udregnet og kommer til at have minus 11, 3 og minus 7. Og det er så det samme som en retningsvektor. Nu har jeg en retningsvektor, og så har jeg 2 punkter, jeg kan vælge imellem. Og der tager jeg bare A, det er lige meget hvilket man tager. Og derfra så kommer min parameterfremstilling til at hedde. Så sætter jeg punktet ind, og det hedder 7, 3 og 5. Og det skal krydses med et tal t og ganges med min retningsvektor minus 11, 3 og minus 7. Så er der udledt en parameterfremstilling for linjen L. Jeg vil her udlede planens ligning, og den lyder som følgende. A gange x minus x0 plus b gange y minus y0 plus c gange z minus z0. Og det skal så være lige med 0. Og det skriver jeg lige her. Er lige med 0. Godt. Jeg har en idé, og den idé er, at hvis jeg har en plan her, og I skal lige forestille jer, at papiret her, det har jo kanter. Men det vil ikke sige, at planen ikke har nogen kanter, fordi planen den er uendelig. Og hvis jeg så tager den plan her, så vil
vil jeg sætte denne normalvektor på her. Og det gør jeg i hvilket som helst punkt. Og denne normalvektor, den står vinkelret på planen. Hvis jeg så tager en vektor, så vil jeg sætte den i punktet P, som jeg kalder det punkt her, som normalvektoren sidder i på planen. Der lægger jeg min vektor. Og det må så gælde, at i alt efter hvilket, eller det er lige meget hvilket punkt jeg vælger at lægge min vektor i, så vil den altid stå vinkelret på min normalvektor. Ja. Og det vil sige, at for at man kan vise, at de står vinkelret på hinanden, så skal præproduktet give 0, som det vises her. Som vil sige, at P0, det er her, til P, og vi her på spidsen, det skal gange med normalvektoren og skal give 0. Det er det samme. Det vil være det samme som at skrive x minus x0, y minus y0 og z minus z0. Det skal ganges med normalvektoren, som bliver defineret ved a, b og c. Og det skal jo selvfølgelig være lige med 0 for at stå vinkelret på det. Når man nu har dette, så kan man nu udrede det her for at få det til en ligning, som vi bedst kender det. Og så får man så det her. Jeg vil nu bestemme en ligning for planen alfa, og det vil jeg gøre ud fra at bruge planens ligning. I planens ligning skal der bare indsættes et punkt sammen med en normalvektor. Og jeg starter med at skrive punktet, eller normalvektoren. Så den kommer til at hedde 4 x minus 1 plus 3. Og så sætter jeg mine punkter med. Plus 3. Og plus 5. Z minus 4. Og det skal være lige med 0. Herfra har jeg så allerede fået planens ligning. Og man kan jo reducere det, og det vil vi gøre. Den kommer til at hedde minus 4x minus 4 plus 3y plus 9 og plus 5z minus 20 er lige med 0. Godt, og nu skal det så reduceres ligningen her, og den giver så minus 4x plus 3y og plus 5z. Og minus 4 plus 9 minus 20, det giver minus 7 og er lige med 0. Nu har jeg udledt en ligning fra planen alfa. Ja, og så skal vi så høre lidt om Kuhls ligning, som lyder på x minus x0 i anden, plus y minus y0 i anden, plus z minus z0 i anden. Altså vi har altså kuglen, som er en tredimensionel version af cirklen, som vi kender fra 2DA. Vi har her en kugle, som der er skrevet med tekst oveni, det er lige meget, som har centrum, der betegnes som C, og et vilkårligt punkt på overfladen, som betegnes som P. Og afstanden fra C til P er altså lige med vores radius, som er herfra hertil. Og vi sætter altså afstanden i numerisk værdi, fordi at den selvfølgelig altid skal være i en positiv værdi, vi får ud. Ja, og så ser vi her, at vi har vores vores centrum, som har punkterne x0, y0, z0, og vores punkt P til at være x, y, z. Dem sætter vi så ind i vores ligning heroppe. Og der har vi for eksempel et eksempel hernede, hvor vores centrum er sat ind, men altså hvor vi ikke har noget punkt på ligningen, eller på overfladen. Og vi ser altså her, at ud fra det her, så kan vi simpelthen tyde vores radius, som altså er 16, og det skal altså tages kvadratrunden af det. Så vi får altså vores radius til at være, hvad fanden er det? Det er 4. Vores radius til at være 4. Og vores centrum, det kommer til at hedde 1, 3, minus 2. Så der får vi altså vores centrum. Ja, og så skal vi så også snakke lidt om skæringen mellem kugle og plan. Vi har de her tre muligheder. Vi kan have ingen skæringer, så vi kan have 1, eller vi kan have
Og de her antal af skæringer, dem finder man altså ud af ved hjælp af den her distanceformel, som går fra C til alfa, alfa som er vores plan, og centrum som er, eller C som er centrum i vores cirkel. Den der er her, den linje der er her, det er så vores planens linje. Det er ellers bestået her. Og det vi har hernede, det er vores retningsvektor. Eller normalvektor. Nej. Normalvektor til planen. Så ud fra det her, så kan vi altså igen vurdere, hvor mange skæringer der er. Det vil sige, at hvis vores distance altså er over R, så er der altså ikke nogen skæringer, det vil sige, at vores løsning er lige med Ø. Og hvis vores distance er lige med R, så har vi altså en skæring. Og slut, så hvis distancen er over R, så har vi altså de her to skæringer her på mellem vores kugle og plan. Vi har så også et eksempel, og vi tager et eksempel på en skæring. Jeg har en ligning her, som er kuglingens ligning, og jeg har et punkt her. Og for at tjekke, om der er den her ene skæring her, så skal jeg sætte punktet, de her tre koordinater her, ind i min ligning på de her manglende pladser x, y og z. Derfor kommer man til side 5 minus 3 i anden plus 0 plus 2 i anden plus og det er ikke z. Det er med 2 minus 1 i anden er lige med 9. Og så handler det simpelthen bare om at regne, så det her det bliver så 2 i anden plus 2 i anden, og det sidste bliver så 1 i anden er lige med 9. Og det bliver jo så 4 plus 4 plus 1, og det er altså lige med 9. Så derfor kan vi altså se, at det her punkt, vi har herovre, at det ligger altså på vores kuglens cirkel, eller ja. Og det er altså derfor, at vi har en skæring, det er altså vores tangentplan til